Er det en fin giraffen? Hvad skat? Er det sådan en fin giraf? Kan du prøve, om du kan fange ham? Hvad? Kan du prøve, om du kan fange giraffen? Er han fin? Er han fin, giraffen? Kan du prøve, om du kan fange ham? Han er herovre, prøv at se. Kan du prøve at se, om du kan fange giraffen? Hvor er du dygtig, du fangede ham. Ja, du fangede da giraffen, skat. Var det sjovt? Var det sjovt? Det var så fint, at du kunne fange ham. Du er bare så dygtig. Kan vi få et smil her, Iris? Nej. Iris. Hej, skatte. Hej, Bobby. Kan du vinke til mormor? Og kan du vinke til farmor? Og morfar? Og mormor Lis? Og morfar Kenny? Kan du vinke til alle sammen? Hej, hej.